Velkommen tilbage til afsnit nummer 8 af Pensionisten og Motionisten. Nu er vi jo faktisk ved at være der, hvor vi er godt inde i sommerferien, når det her afsnit kommer ud. Det er vi. Fordi vi er jo ahead of schedule. Fordi vi vil jo netop gerne ikke holde sommerferie. Ja, altså det vil vi gerne. Altså, vi vil gerne holde sommerferie. Jeg vil rigtig gerne holde sommerferie. Det vil jeg også rigtig gerne. Men podcasten holder ikke sommerferie. Nej, podcasten holder ikke sommerferie. Så derfor så er vi jo a little bit ahead of schedule, så vi ser jo faktisk hinanden hele tiden. Ja, faktisk. Og det er jo, nu må vi se, hvad det bliver til, ikke? Men, det er dejligt, det er dejligt, ja. Det er super dejligt. Det eneste, der er med det er jo bare, alle røverhistorierne, de når ikke at blive... De får kun 2-3 dage at cook på, ikke? Præcis. Men nu har vi jo faktisk Santi, der står på Roskilde Festival snart. Og det er et recap, jeg glæder mig til. Det bliver helt magisk. Hjernedødt. Det er lige hvor du skal vlogge det. Og sådan der. Jeg var lige selv nogle klip, og så lægge det ind over. Ja, præcis. Sådan B-roll, der bare kører over podcast. Kører bare ned i det ene hjørne. Der er helt brændt af et eller andet sted på en eller anden mark. Nu presser I mig jo også bare til at gøre et eller andet sindssygt. Nu skal jeg jo... Du er jo content creator, jo. Ja, så sådan, det kunne jo faktisk være... Jeg tror, det kunne være et hit. 100. At lave... Altså sådan... Når man er professionel, så lave en fucking Roskilde-vlog. Sådan er virkelig sådan... Og sådan, det var ufiltreret. Ja, det er rigtigt. Det er faktisk rigtig langt. Og hvor lang tid tager det at lave? Sådan en... Altså en hvor meget skal du filme hver dag? Du skal måske filme sådan der 5-10 minutter hver dag. Ja, men... Med sådan et DJI-kamera. Ja, det der haløjse der. Ja. Og så lave sådan en vlog over din Roskilde Festival. Ja, det går også, ja. Og så tage nogle af de der helt fucked up ting med. Det er også grineren jo. Vi laver altid nogle, når vi er på ferie med drengene. Ja, præcis. Præcis. Det er faktisk ret smart. Ja, så lige lave en, hvor du lige går ind i teltet, og din kammerat ligger lige og moser en eller anden. Eller du sådan der, din kammerat står og pisser op i hegnet, eller står og knækker sig ud på festivaltoilet. Du ved, lave sådan noget der, eller hvor du selv knækker dig. Sådan. Det kunne faktisk være grineren. Men jeg glæder mig at se, om det slår sidste år. Sidste år var det ikke så... Jeg ville jo skrevet om faktisk, 5 drenge med tagrende hår blev skrevet om i Euroman. Og du var en af dem. Hvad fanden er tagrende hår? Det har jeg ikke længere, men det er det der, hvor jeg havde sådan... Da vi startede med at filme, hun må have sådan helt ned. Det er de der samskoblings, der kommer i tanktop og... det er broccoliband. Ja. Og så går det sådan lidt op. Nå, okay, sådan Tintin er blevet langhåret. Ja, agtigt. Ja, det går sådan ned og så lige op til sidst, ikke? Okay. Men der blev vi, fordi, jeg ved ikke, hvorfor de skrev det, men i hvert fald, vi gik ind i de der første dage, der gik vi ind på mediebyen og backstage-området, for det var åbent. Så det var 5 drenge, der gik derind, og så, fordi Kundo skulle spille, en kunstner skulle spille der, og var sådan, okay, vi ville bare gå rundt og kigge og sådan noget, og så gik vi rundt og var explored, og der var ikke nogen mennesker, ikke? Og vi endte med at være hele vejen tilbage i, helt oppe i backstage-området, hvor alle de der sådan, fordi han har så mange features med, så jeg kan se, og Lamine og Casey og alle de der store rappers, de er der, og vi drenge, vi sådan, okay, sygt nok og sådan noget der, ikke? Men vi står også der og sådan, og vi skal også sådan filtrere ind med de andre, sådan, fordi vi skal lade som vi gerne må være der, ikke? Så de 2 andre drenge, de går op og spørger en af de andre om en smøg, bare lige står lidt i hjørnet, og sådan, vi prøver bare lidt, og folk kan godt se, at vi bare ikke passer ind her, ikke? Så der kommer mig en eller anden vagt over og siger, hvad laver I her? I skal have det rigtige armbånd. Og så prøver jeg at pille med, når jeg har det rigtige armbånd, men det har jeg bare slet ikke. Og så tager de os til siden af alle 4, og er lige ved at smide os ud af Roskilde, men heldigvis, så får vi bare en advarsel, ikke? Og så er der åbenbart Euroman, der har skrevet om det, ikke? Men så er der kun én ting, der kan toppe den i år, jo. Det er, hvis du faktisk bliver smidt ud. Jamen, det skal jeg. Men man kan se det, man kan høre det, man kan læse det hele på Euroman, der har de forklaret, hvad der skete. Åbenbart, ikke? Hvorfor skal du altid være på kanten? Men det handler bare om... Hvad er det for et kompleks, du har, sådan, der gør, at du altid lige skal sådan der... Hvor langt kan jeg trække den helt til grænsen? Hvor langt kan vi trække den? Det der var jo røvgrinen. Jeg har en video, der var oppe på Orange Scene, for der var bare lukket det hele, så vi kunne komme op på Orange Scene og sådan se, hvordan det er. Jeg har sådan en video, hvor der sidder DJ'er på Orange Scene, hvor der ikke er nogen mennesker. Det kan jeg vise efter. Men, fuck for klasse, ja, jeg glæder mig til Rafael Santis Roskilde Vlog. Ja. Det er Scene Media laver en... det er jo ikke længere Santi Visual, så det er Scene Media laver en Roskilde Vlog. Det glæder mig til. Om ikke andet, så en lille vlog, der kan komme ind her. Og lige, så i hvert fald lige her, så vi kan se Santi være helt skilleret og stå og brække sig et eller andet sted. Det kunne være konge-content. Ja. Men i så fald, velkommen til. Det var en top 10 episode, vi snakkede. Nej, hvad hedder det? Ikke top 10. Vi snakker lidt om, hvad skal der ske i episode 10? Ja, episode 10. Hvad skal der ske i episode 10?
Jeg prøvede virkelig at få det til at rime der, men det ikke. det gør det ikke. Hvad hedder det? Nej. Hvad skal der ske i episode 10? Det er jo også det sådan, hvad synes lytterne, der skal ske i episode 10? Det er jo måske et spørgsmål om lige at droppe et comment, og samtidig med, at man lige liker videoen, eller dropper et 5-star review. Hvad hedder det, så kan man lige gøre det samtidigt. Yes, fordi det tager ikke særlig lang tid. Det er bare lige klik. Og det betyder rigtig, rigtig meget for os. Det er sådan, og det er lidt fjollet, man går op i sådan noget. Men det er sådan lidt, du ved, hver gang jeg går ind på podcasten Spotify-side, så er jeg sådan, har man fået et review mere? Ja, er der nogen, der har gjort det? Ja. Ikke fordi det sidste succes. Nej. Men det vil være super, super fedt lidt sådan... Det er også fordi, jeg ved, der er flere, der hører det, og godt kan lide det, end det, der er reviews. Så... Bro, jeg har fået, der er 550 mennesker, der hører hver eneste afsnit. Ja. Og der er 13 reviews på Spotify. Og der er mere end 13, der har sagt til mig, de synes, det er fedt. Det er sådan det, bro. The math ain't mathing. Præcis. Sådan der er lige meget om det er girl eller boy math. That shit does not add up. Det går ikke op. Og det samme med Spotify, eller med YouTube. Det er sådan, smid nu bare et like. Ja. Smid nu bare et 5-stjerne review. Der er ikke nogen, der kan se det, at det er dig, der har gjort det. Der er ikke nogen, der dømmer dig for det. Bare roligt, det er ikke pinligt. Nej. Du behøver ikke tænke på, hvad alle andre tænker på. Bare fucking gør for andre mennesker noget nice, altså. Nå, men altså helt seriøst, det er så sygt. Ja. Fordi, men det er også fordi, som jeg sagde til dig sidst, jeg er altid ham, når vi er ude at rejse for eksempel. Eller også bare herhjemme. Du ved, hvis jeg går ud på et toilet i et stort center, og jeg går ud, og jeg gør mine ting, og så på vejen ud, så er der typisk den der med de der smiley'er på. Ja. Du ved, de der 5 forskellige. Og sådan ligegyldigt, hvilken tilstand jeg er kommet ind på toilettet på, eller ligegyldigt, hvad jeg har oplevet, mens jeg var på toilettet, trykker jeg konsekvent altid på den grønne. Ja, bare fordi... Fordi sådan, hvad koster det mig? Hvor er det et sygt menneske, der skulle trykke på den røde? Ja. Og sådan der, fix jeres lort. Hvad mener du? Kom videre. Kom videre, bro. Ja. Altså sådan, det er der sådan, når folk intentionelt gør noget for at give andre en dårlig dag, eller folk ikke indløser en freebie for at give andre en bedre dag. Præcis. Det synes jeg er vanvittigt. Ja. Indløser hvad? Ikke indløser en, altså sådan, ikke gør, du ved, det her med at like en YouTube-video, eller like en Instagram-opslag, eller like en Instagram-story, eller give et 5-stjerne review, eller alle de her ting, som ikke koster dig noget. Det tager ikke lang tid, nej. Det tager ikke så lang tid, og det koster dig ikke noget, og der er ikke nogen, der kan se, at du har gjort det. Og det gør, at personen i den anden ende får det bedre. Ja. Fordi vi jo alle sammen søger den her en eller anden form for sådan social recognition. Men sådan, det er så gratis, og det gør så meget. Så hvorfor gør man det ikke bare? Ja, i vores tilfælde er det jo, at det vil hjælpe med at komme ud til flere mennesker. Altså sådan, ja, det præcis. Er jo det handler om. Det handler om at komme ud til så mange lyttere som muligt. Altså nu kan man sige, der har jo heldigvis været enormt stor tilslutning. Ja, og jeg kan også se, at fordi Spotify, den tracker jo IP-adresser. Ja. Eller den tjekker sådan distinct users, altså hvor mange forskellige Spotify-brugere, der har lyttet. Og sådan, det tal stiger. Ja. Heldigvis. Yes. Og det er jo rigtig, rigtig fedt. Men det ville være super, super fedt, hvis folk ligesom gav en den der high five. Ja. Fordi man sidder og laver det her, og bruger penge på det her, og bruger tid på det her og ting, ikke? Så fucking like videoen. Nej, nu har vi bækket den i 2 minutter nu. Ja. Nu liker I. Det bliver vi fucking gør det, mand. Så når jeg tjekker i morgen, ikke? Eller når jeg tjekker efter den episode kommer ud, så er vores ratings, de bare faldet. Fordi folk, de bare sådan der, hvad mener du? Hvorfor skal du være sådan der? Der var sådan 1 stjerne. Fedt nok. Ej, det vil virkelig være skidt. Fedt nok. Nej, episode 10 skal vi have noget... hvad skal der ske? Nogle idéer til. Ja. Jeg har ikke lige noget på ryggraden, jeg lige kan hive op, men det havde været man skulle lave en giveaway, ikke? Jamen, det passer fint, tror jeg. Episode 10. Jeg tror, det ville være fint med en giveaway. Så kunne vi kunne lave sådan en giveaway, sådan 2.000 bobs per person, 2-3 vindere, bum. Fordi det synes jeg, sådan 2.000, det er sgu et fint beløb. Ja, hurtigt. Skal vi bare lige finde nogle sponsorer til dem først? Ja. Men vi kan jo altid lige check in with the usual. Ja, præcis. Hvad så? Er vi med igen, eller hvad? Ja, men i hvert fald en stor fornøjelse at lave det her. Jeg glæder mig faktisk til episode 10. Det er jo også sådan lidt... Du ved, det er som om, at når man har lavet 10... Så er man i gang, ikke? Så er man ligesom i gang. Ja, det var første milepæl. Ja, så er man ligesom i gang, ikke? Og så er man også... Altså sådan, så har man ligesom været der. Det er også fordi, der er langt fra... I starten så kigger man efter 1000 afspilninger. Så er der langt op til 10, ikke? Det er det, man er jo. Man tænker jo ikke, hvornår vi har fået 1.500 afspilninger. Eller du ved, sådan... Nej. Næste milepæl er langt... Der skal nogle episoder til. Ja, fordi nu er det sådan... Spotify stoppe med at give de der graphics nu. Sygt. Dem får jeg ikke engang længere. Fik en på 500 streams, 1000 streams, men nu er vi på sådan der 2.800 eller sådan noget. Og sådan, det der er langt op til den næste. Der er langt jeg tror, den næste er 5. Ja, okay. 10. Der var sådan en, hey, tillykke,
1000 mennesker har nu downloadet og streamet din podcast, ikke? Men nu er vi på de der næsten 3000 afspillinger, ikke? Og episode 6 er først udkommet i dag, faktisk. Ja. Så det er good shit. Det er good shit. Right, nice. Hvad er der sket i ugen, der gik? Du har været på arbejde i dag? Jeg har været på arbejde hver dag. Ja, det er hårde tider. Det er hårdt liv. Ja, så ikke det store jo. Vi har trænet. Har vi trænet siden sidst? Det har vi jo. Det har vi faktisk. Ja. Jeg har faktisk været i træningscenteret 3 dage. Det er crazy, at det er en nyhed, at vi har trænet sammen, når vi plejer at træne hver dag. Men ja, vi har trænet igen. Vi har trænet igen. Det er vel det fedeste, jeg har lavet. I mandags. Ja. Jeg har bare meget øm i går. Er det rigtigt? I brystet. Og du var ellers på D-volume. Jeg var endda på Dorian Yates volumen. Ja. Jeg var... Nå, sygt nok. Ej, det var ikke så godt. Nej. Jeg lagde mig ned på... Vi var nede på legepladsen, selvfølgelig. Hvad hedder det? Jeg lagde mig ned på en bænk. Fordi at, Hugo han er jo nået dertil, hvor han ikke gider sammen med sine forældre mere, når han er nede på legepladsen. Nu kan han jo bare køre rundt i en mooncar. Ja. Så nu kører han bare på mooncar. Og så sad mig og Emilie bare ved en bænk, og vi sad bare og chillede. Så lagde jeg mig ned, og så... Du ved, så ja, lige prøve at strække. Strækkede, så åbnede jeg armene, så åbnede jeg lige sådan helt. Ja. Jøsses, de der 4 reps med den der håndvægt, jeg lavede forleden dag. Hold nu kæft, det gør ondt, mand. Ja, men det er godt. Gangen, ikke? Næste uge gør det ikke ondt. Nej, præcis. Det var også det, ikke? Præcis. Men ja, vi har fået trænet mandag. Ja. Vi træner igen fredag. Ja. Jeg trænede også i går. Det gjorde du nok ikke. Det gjorde jeg. Nej, du træner ikke, når jeg ikke Nå, nej. Det er rigtig afhængig af dig, jo. Og ja, det er klart. Jeg har også været i dag. Ja. Ikke trænet i dag, jo. Nej. Jeg har lavet cardio. Ja, det var stærkt. Ja, jeg har cyklet frem og tilbage. Yes, en lang... Ja, det kan godt være, at jeg er lidt fatigued i morgen, når vi skal træne ben. Når vi skal træne ben. Har du cyklet hele vejen til gym, tilbage og så herud også? Ja, bro. Og jeg cykler også hjem igen bagefter. Ja, okay. Ja. Den er stadigvæk... Den er stadigvæk sådan up for grabs. Det er stadig sådan... Hvis metroen passer, så gør det nok ikke. Hvis der lige tilfældigvis står Københavns Lufthavn 1 minut, så gør det nok ikke. Går vi, jeg lige tager den. Ja. Men, det er også fair. Men ellers så synes jeg faktisk, at nu når vejret er så godt. Jeg synes det er fint at cykle. Det er svært at have en undskyldning for ikke at cykle, når det er 22 grader vindstille og lækkert. Ja, det er så bare ikke vindstille, kan jeg fortælle dig. Ej, men det er ikke... Nå, på tidligere i dag, da jeg cyklede ud i gym. Noget Sjællandsbroen, ikke? Stiv mod vind. Det er fordi, der stod jeg bare stille. Det er sådan, jeg føler, jeg er typen, hvis jeg cykler, så lige meget hvilken vej jeg cykler. Jeg kunne vende cyklen på stedet, og så vil der stadig være modvind. Ja, det er så fucked. Det er så fucked. Ja, men nej, ikke den vildeste uge. Ikke den vildeste uge. Det er jo også kun 4 dage siden. Det er jo 3 dage siden. Ja. Søndag aften, ikke? Jo. Sansi, hvad har du lavet ballade? Ikke så meget, jeg har også bare arbejdet. Så meget. Jeg har faktisk fået svar på min matematik-eksamen skriftligt. Okay. Jeg live reaction. Jeg fandt først ud af i dag, de andre drenge, hvad der ender det gået med matematik, og du er tilfreds? Og sådan, hvad for noget? Og sådan, vi har fået svar, og sådan, okay, sindssygt. Okay, crazy. På vej herud, og så var jeg sådan, jeg tager den lige live i dag, så nu skal vi se, det er jo min matematik B-eksamen skriftligt, ikke? Mhm. Det kan godt være, at jeg ikke kommer til at snakke resten af podcasten, hvis det er sådan 02, men det gør der ikke. 02 er jo stadig godkendt, ved det ikke? Ja, jo. Det er bestået. Skal du bruge det? Skal du bruge et bestemt resultat? Nej, jeg skal ikke bruge det til noget, men det håber jeg ikke, der står. Det vil være virkelig værdigt. Jeg skal lige 2 sekunder finde det her. Jeg ikke lige en Paula. Ja, præcis. Det hedder det faktisk, det er lektion. Nå, ja, bare. Men Aula, det jeg bruger. Ja, den er, okay. Yes, 7. Så okay, ja. Bang average. Statistisk gennemsnitligt. Ja, det er lækkert. Det er i hvert fald bedre end terminsprøven, hvor jeg fik 4, så lækkert. Ja, moving up the ranks. Hvad skal der til, for man får 0-0? Altså, skal du være katastrofe, ikke? Det er ret dårligt, tror jeg. Og -3, det er sådan noget, du skal lade være med at møde op. Jeg har hørt et rygte om, at en tredjedel af alle dumper matematik B skriftligt. Okay, sygt. Så på STX. Så jeg skal ikke sidde og sige noget her nu, jeg ved det simpelthen ikke. Altså, jeg tror, jeg fik 0,2 i matematik mundtligt på handelsskolen. Hvad vil man helst op til skriftlig eller mundtlig? Men mundtlig er også nederen, jo. Mundtlig må være værre, jo. Den fik jeg også 0,2 til sidste år i årsprøven. Ja. Så trækker jeg den heldigvis ikke. Nogle af drengene har trukket den, jeg har trækket den ikke. Ja, jeg trak lineære funktioner i Mat B mundtlig eksamen. Den havde det med statsgaranti dumpet. Nå, men det der sker, det er jo, at jeg har jo med, jeg får sådan noget eksamensangst. Ja. Det er også derfor, jeg har misset 4 teoriprøver jo, kan man sige. Nå, du er bange for dem. Jeg bliver sådan, nej, jeg er ikke bange for dem, men jeg bliver så nervøs.
Sygt nok. Når jeg kommer ind, at klappen går helt ned. Ja, okay. Altså sådan, det sidder bare sådan... Du ved, helt mærkeligt, ikke? Om teori er jo ikke mundtligt. Der skal du bare sætte kryds på et stykke papir. Du skal stadig præstere. Ja. Men det er, jeg kan slet ikke håndtere de der ting der. Og det tror jeg egentlig, sådan, det er jo nok noget, man skal forberede sig fra, kan man sige. Noget, man kan forberede sig ud af. Ja, helt sikkert. Det er jeg ikke så god til. Hvad hedder det? Men det kan man jo, det kunne man blive. Det kan man lære. Hvad hedder det? Hvor er jeg vel hen med det? Jamen, det ved jeg ikke. Men tillykke, Sansi, med dit 7-tal. Tak for det. Godt arbejde. Det skulle jeg ikke sige derhjemme. Tillykke med dit... shit, mand. Nej. Hvad sagde du? Det sker jo så heller ikke. Nej, det gør det sgu ikke. Det gør det sgu ikke. Det har kun været 10-12. Ja, jeg tror, Emilies gennemsnit på kandidaten er sådan der 10, 8 eller 11 på kandidaten. Det er langt ude, mand. Ja, det er en, der går op i sine ting. Det er ikke, så kommer man op i det. Du. Men 7 og 7 er fucking fedt. Det er bare 7 er sådan virkelig sådan average. Ja. Så jeg ved, man vil hellere 7 end 4, ikke? Men nogle af 4, så er det sådan, okay, tag dig lige sammen, eller ikke tager lige, men sådan, eller 10 og luksus, du ved, det er sådan, her 7, okay, det er luksus, det er jo, jeg er glad for 7, ikke? Men sådan, 7 er jo sådan, virkelig bare sådan, træk på skuldrene. Ja. Men mindre du virkelig har kæmpet for det. Altså sådan, så er det jo sygt. Ja, det er også meget individuelt. Fordi 7'eren er jo også sådan, hvis jeg gjorde lidt, hvis jeg lige var sådan, havde givet lidt mere liv, så kunne jeg have været 10. Jo. Og for nogle er det også, nogle fag er det sværere for nogle end andre, ikke? Så. Ja, man skal ikke, vi skal ikke sidde og grade judge nogen her. Nej. Det er også bare et lortetal. Jeg fik nok flere 4-taller end 7-taller i gymnasiet alligevel, så det er jo ikke fordi, jeg skal sidde her og være over for nogen som helst. Men vi skal snakke om nogle guilty pleasures. Ja, vi skal. Du siger, det bliver fedt. Nu er det jo et meget åbent, spørgsmål. Og det har folk udnyttet. Det har folk udnyttet. Vi er i mange lejre. Okay. Der er nogen, der er ret toxic. Sweet. Ja, det synes jeg er meget fedt. Ja. Og så er der nogen, der er ret delikate. I forbindelse med, det handler om noget mad. Så lad os se, hvad det kan. Vi starter bare ud benhårdt og starten af. Min største guilty pleasure er, når folk, der skriver Road to Pro eller lignende, ikke vinder deres pro-card. Ja, men altså... Facts? Ja, altså, det er ikke en guilty pleasure, vil jeg sige, men jeg kan godt følge personen i det der. Det, ja, men man bliver altid sådan lidt... Den der med sådan... Nu skal vi være pro, og du bliver pro. Altså sådan... Mindre der er en dommer, der har sagt det til dig. Ja. Sådan, mindre der er en hoveddommer, der har sagt til dig, prøv at høre her. Tag et par shows mere. Ja, du er så tæt på at blive pro, som noget kan blive. Og grunden til, at du ikke blev i dag, det er, fordi ham derovre, han er fuldstændig vanvittig. Ja. Sådan, fair bro, så claim den alt, det du vil. Yes. Men sådan, det her med, så 18 uger ude, time to get what's mine. Ja, din bedste ven og din coach har fortalt, at du kan blive pro. Og så så skal hele din Instagram vide det bagefter. Ja. Ja, den er, jeg tror, det det er meget griner skrevet. Det er super griner skrevet. Ja. Og vi tager dem jo selvfølgelig bare for en ende af. Hvad hedder det? Min største guilty pleasure er en helt standard burgermenu eller chips med dip. Smager fuldstændig vanvittigt, når man ikke har fået det lang tid. Fair. Altså chips med dip, ikke? Det er højt på din liste også. Nej, det ved jeg ikke, om det er. Det er ikke noget, det er ikke en særlig sådan frequent occurrence. Nej. Men det er virkelig lækkert. Det er sygt lækkert. Det er sådan noget, man ikke gør. Det er sådan noget, man ikke gør. Men hvorfor gør man det ikke? Jamen, helt seriøst, ikke? Sådan en par kettle-cooked, du ved, de der rigtig gode chips. De dyre chips, ikke? Med sour cream and onion. Og så sådan en holiday dip mix. Ja, holiday er klart den bedste. Og så med den fede creme fraiche. Så du kan sådan der så skovle det op og spise det. Jeg sværger, det er så ulækkert, ikke? Men det er så froderen. Det er en af de der, hvor du har det også rigtig skidt med dig selv bagefter. Og du får så rigtig ondt i maven. Ja, det gør man også. Ja, det er næsten, meget fedt, mand. Ja, det er næsten værre, end at spise en Ben & Jerry's, så gå i seng, og så når du vågner om morgenen, så er du bare sådan... jeg skal på toilettet. En mand, der taler af erfaring, det der. Ja, det er den her semi-laktoseintolerance. Ja. Hvad hedder det? Der er også 2 her, som jeg synes er super upassende. Så dem springer vi lige over. Nå, hvad hedder det? Man gider ikke høre om folks sexliv. Nej, okay. Deres guilty pleasures i soveværelset. Nej. Tror jeg ikke behøver at dele. Hvad hedder det? Min største guilty pleasure er at se en World War I dokumentar, når jeg tror, jeg har det hårdt. Okay. Sygt nok, fair. Det er også en måde at gøre det på, jo. Sådan der, på overvej bare være sådan,
Jeg synes, jeg har også løbet mig selv i dag, du ved. Puha. Jeg sætter lige den her Band of Brothers på. Sådan, okay. De har det værre, end jeg har det. Fedt nok. Okay, ja, sygt. Det er også, hvis folk mener det, ja, præcis. Så er det også fair. Det er sådan, hvad end der virker for dig. Ja. Altså. Hvad? Hvor de sidder på Stairmasteren, og så ligger de den lige på Stairmasteren, og så sidder de... Nå, det kunne være værre. Ja, det kunne være langt værre. Det skal jeg huske. Det skal jeg huske, det skal jeg huske. Min største guilty pleasure er Ben & Jerry's og corn cakes med ostesmag, toppet med syltet rødløg. Så majskiks. Det forstår jeg slet ikke noget af, det der. En Ben & Jerry's, det kan jeg være med på. Ja, den er for sig selv. Ja. Det er det her, jeg prøver at forstå. Hvis de der tre ting bliver mixet sammen, så har personen et sygt Det er en guilty pleasure, bro. Det skal man ikke. Altså, jeg kan godt se umami. Ikke fritaget, bare fordi man har en syg pleasure. Nej, så kan man stadig godt blive for røg for at sætte mærkeligt mad sammen. Ja, okay, fair. Men hvis det er altså sådan, hvis det er en ting. Jeg tror, det er Ben & Jerry's. Okay. Og okay. Corn cakes, altså majskiks med ostesmag. De er også... Ja, det fungerer sygt godt. Banging. Ja. Og jeg kunne forestille mig, at hvis man lige smider nogle syltede rødløg på... Ja, det gør dem bestemt ikke værre, tror jeg. Det gør det helt sikkert ikke. Nej. Fordi sådan cheddar and red onion er jo en konge chips, for eksempel. Ja. Så det kunne jo faktisk være corn cakes med ostesmag i toppen med syltet rødløg. Den skriver lige bag øret, eller hvad? Ja. It's worth a try. Ja. Næste gang man køber majskiks med kyllingpålæg, så kan man lige købe nogle syltet rødløg. Nå, ja. Men det er stadig paprika. Majschips er det bedste. Ja, man kan jo godt få dem med ost. Ja, men stadig paprika. Der er the goat. Bedste? Ja, det er the goat. De er voldsomt gode. Bare gode. Ja. Min største guilty pleasure er, at jeg elsker at hade coaches, der ikke aner, hvad de taler om. Jeg kan bruge flere timer på at kigge content igennem, hvor der bliver givet råd, der er direkte forkerte eller usande. Det er helt fucked up. Woo! Okay. Så er vi i gang. Det er også... det er også noget, ikke? Noget content kan være så dårligt, at det er godt content. Det er sjovt. Ja, præcis. Ja. Men man skal jo ikke se det som træningsrum, man skal jo se det, så skal man se det som underholdning. Ja, så er det ren underholdning. Så er det ren jokes. Men det er også bare, at det er en crazy guilty pleasure at have. jo. Bare være sådan der, nu skal jeg rigtig hygge mig, og så gå ind på YouTube og være sådan der, okay, tager den her person, så ser bare alt deres content, og så sidder jeg bare skraldgriner, mens jeg spiser popcorn imens. Ja, okay, fair. Og det var lige præcis den her slags, jeg gerne vil have ud af det, fordi det er sådan, det er folk, der sådan, det er sjovt, når folk de sådan der giver lidt, ikke? Jo. Jo, den er fed, den der. Ja. Min største guilty pleasure er, når folk, der ego-løfter, fejler deres løft, eller bliver skadet af det. Ja, der er flere af de her med at ønske folk toxic, dårligt. Bro. Ja. Folk er toxic, mand. Men ja, det er jo også... Det er prøv at forestille dig at sidde over i hjørnet, som sådan en rigtig Gollum. Jeg sidder i benpressen og kigger over i squat-racket. Så. Ja, tier quad. Bare sidde og håbe på, at folk, det sker dårligt for folk. Det synes jeg er crazy. Hvis det er in person, hvis det er sådan i virkeligheden, at man sidder og holder, så er det en heftig hobby, det der. Så er vi Jeffrey Dahmer. Ja, det er det, jeg mener. Så er det sådan, du ved, så sidder man og kigger på folk og sådan, fuck, jeg håber, at du bare taber stangen. Jeg håber, din lænd går og led. Ja, det er crazy. Ja, min største guilty pleasure er at kunne være skæv en hel dag og stadig lave alle mine almindelige ting. Fair. Bro, det må også være så chill. Hvis det er bare, det er jo også sådan, nogen når jo til det stadie, hvor det er bare sådan, de er jo. Ja, det er bare. Jamen, de er bare lidt. Det er bare daily life. Ja, præcis. Ja. Det er sådan, det der med at stå op, rulle en, ryge den, og så bare være sådan, nu er jeg bare skæv resten af dagen. Ja. Og jeg kommer stadigvæk til at tage på arbejde, jeg kommer stadig til at svare med klienter, jeg kommer stadig til at gøre det ene eller andet. Sådan noget. Bare sådan, det må være, det er jo som om, de bare har sådan, de render bare, og nu skal jeg jo ikke se fede og opfordre til... Nej, jeg må køre bil også. Ja, det er sikkert det næste sandtid, jeg prøver. Hvad hedder det? Skal han stå der og spytte ind i en eller anden algometer og sådan noget? Hvorfor virker den ikke? Hvad hedder det? Jeg tror, de kan måle det, hvis man lige har råd. Har I hørt den nye lov, der kommer her på 1. juli? Nej. At hvis man skal... Ja, du kan høre. Ja, den kommer til at jeg bliver meget påvirket af den i hvert fald. Eller okay, men i hvert fald, man må ikke køre bil. Normalt må man gerne køre bil med en promille på 0,5. Nu må man ikke have en promille på 0, må max have en promille på 0,2. Det vil sige, at man må ikke drikke noget overhovedet, ikke? Hvis du har de første 3 år, du har kørekort.
Så må du spise sådan der... Må du spise 3 af de der fyldte chokolader. Ja. Og så må du køre. Og jeg så en eller anden, der lavede et forsøg med, hvor mange fyldte chokolader man kunne spise og stadigvæk køre bil. Nå, sygt. Det må være mange. Ja, det var også okay mange. Det må være nok til at få ondt i maven ind. Men så mange var det heller ikke. Nej, okay. Fordi han havde så et alkometer. Okay. Og så sad han og spiste nogle Anton Berg fyldte chokolader med cognac og whisky og sådan noget. Og så gik der ikke så lang tid før han pustede, og så var den sådan der 0,4. Ja, okay. Det er sådan noget, man skal ikke give det til børn. For eksempel. Det er derfor, de har lavet dem på 0,2, ikke? Er ikke 0,0. Ja. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Ja, fordi så er det sådan, du kan godt lige få et glas cider. Ja. Du kan godt lige drikke en cider, eller du kan lige spise nogle fyldte chokolader. Der må også være noget i det der med, hvis du har drukket en øl for 3 timer siden. Altså, så er det jo også sådan, så er den ved at være ude, men den er måske ikke helt ude. Den er ikke helt ude. Det er også, at man lige kan tage en tår, tror jeg, så smager. Ja, præcis. Ja, jeg ved sgu ikke, jeg har aldrig blæst et algometer, så jeg ved ikke lige, hvordan det sådan noget fungerer. Men jeg synes, det er en fed guilty pleasure bare kunne være... Det hjælper i hvert fald ikke at puste mindre. Det hjælper ikke at puste langsomt, nej. Det er jo ikke... For er det, ved du, det synes der, bro? Det meste feedback, jeg får, ikke? Det er folk, der har det for vildt over dine historier. Der giver mig god råd. Nej, der bare har det for grineren over, de sådan der, Santianer for grineren, mand. Og sådan der hørte ham bryde ind på sø 3 gange på en aften. Du ved, altså, folk har det for fedt over de der anekdoter, du kommer med. Så du skal bare blive ved med at... Ja, det er god content. Det er sygt god content. Det er bare en plader på straven-testen og sådan noget, men det er fint nok, det er god content. Ja. Min største guilty pleasure er flæskestegsburger med brun sovs. Fair, bro. Det er sådan... Den kan man bare ikke være uenig i. Altså sådan... Det fungerer bare. Det fungerer bare. Det er sådan... det er sådan, hvad hedder det... Efter juleaften. Spise rester på den måde der. Nå, det er sådan den 26. til frokost. Præcis, lige gå ind, tage noget steg ind i køleskabet. Præcis. Lige varme en god briochebolle. Ja. Noget, hvad hedder det? Jamen, det er jo bare hele julemenuen. Du spiser bare med en bolle rundt om, jo. Altså. Og, ja, det er sygt godt. Hvis man er rigtig fræk, tror jeg kunne være rigtig frækt, ikke? Hvis man lige tager en medister, og så lige sådan der, slicer den, og så steger den som bacon, og så smider den ind i os. Emil. Nu løber det løbsk. Det vil jeg gøre. Men medister, det skal jeg bare ikke bede om. Det kan du ikke. Pølser generelt skal jeg faktisk ikke bede om. Jeg har også lidt antipati mod pølser. Ja. Men jeg tror, at medister har jeg det okay med. Jamen, jeg tror, hvis jeg skulle vælge en, så var det Super O fra Bornholm. Men den kan du kun få på Bornholm. Hvad for en? Super O'en. Det er verdens bedste pølse. Det er, fordi det er oksekød i stedet for... oksekødspølser er... Ja. Altså sådan... Svinepølserne, de er her. De er langt nede, mand. Ja, det er sådan, svinepølser er her. Oksekødspølser, det er sådan... Ja, præcis. It's not even close, bro. Ej, sådan, det er crazy. På stadion, sådan, det er sådan fodbold... Altså, på Bornholm, hvis man er på stadion, så sælger de den der. En oksekødspølse. Ja, præcis. Ja. Super O hedder den. Kun lavet på Bornholm. Jeg tror ikke, man kan få dem her på Sjælland. Okay. Ja, så det er sådan lidt exclusive også. Ja, lige præcis. Ja, men lækkert. Så nej, pølser. Det er du ikke så glad for? Nej, jeg tror, altså... Sådan en hotdog fra en grill, eller fra sådan en pølsevogn. Det skal jeg ikke have. Nej. Der går jeg alle dage på Joe, eller i en eller anden burgerbar, eller et eller andet. Klar. Men jeg tror sådan... Du ved det der med pølser, sådan en hotdogpølse, eller sådan en pølsevognspølse der, ikke? Det er sådan... Det er som om, at jeg får ondt i maven, inden jeg bliver mæt. Ja, sgu da. Altså sådan, jeg får det mærkeligt ned i maven. Jeg får det mærkeligt bare at gå forbi den ude i lufthavnen, når jeg skal hjem. Ja. Den der pølsevogn der, Ja, jamen jeg får det generelt. Jeg ved ikke, hvad det er. Men generelt, så får jeg det bare mærkeligt med svinekød. Ja, det må være... Altså, det har jo ikke noget med kød. Altså, det må være bunden af svinekødet. Men altså, du ved alle resterne, der bliver klemt ned i en... Forleden dag, jeg ved ikke hvorfor, men forleden dag, der stod en situation, hvor jeg fik sådan et stykke nakkekotelet, eller svinekotelet. Ja. Og jeg spiste det. Og jeg var bare sådan... Det er bare ikke sådan, at min mave har det, efter jeg har spist en ribeye, eller efter jeg har spist... Altså sådan, det er sådan, det er usammenligneligt med oksekødet. Altså sådan, det der grisekød, det... Der er også noget i en, der sådan... Minusprofilen er bare ikke den samme, vel? Så det er sådan, den sidder i baghovedet. Ja, men det er sådan, det tæller ikke. Lort, det tæller ikke for proteiner, det her. Ja, bare spise sojabønner i stedet for... Ja, facts. Men flæskestegsburger med brun sovs er et shout. Det er jo svinekød, kan man sige. Ja, men det er noget andet. Ja. Altså, det kan et eller andet. Og den her. Min største guilty pleasure er frosne grøntsager. Bær er jo meget normalt at spise frossen, men jeg raw-dogger frosne gulerødder, blomkål og grøntsagsblandinger. Ej, ja.
lad os gå ud og hente den der jydemix ude i fryseren. Bare hygge sig med det. Og så bare sidde og gumle de der. Nej. Jeg spiser dem ikke engang, jeg bruger det slet ikke. Nej. Jeg har meget få grøntsagsblandinger, jeg er med på. Ja, jeg skal ikke. Hvorfor ikke? Jeg vil bare gerne have de her. Jeg kan generelt ikke lide grøntsager, der er tilberedt. De er jo ikke tilberedt, de er jo bare frosset for helvede. Jamen, hvad gør du med dem, når du skal bruge dem? Noget på panden. Tilberedt. Det er super lækkert. Jamen, det kan jeg ikke. Jeg vil ikke have spist grønt. Jeg vil hellere spise det på siden af min mad. Nej, det er ikke. Jeg er stadig et barn på det punkt. Jeg har altid brugt de der grøntsagsblandinger. De Rema har de bedste. Frostet grønt. De har alle mulige forskellige. Hvis jeg er ude, hvis vi for eksempel bestiller thai-mad, eller køber thai-mad, så tager jeg jo sovsen, eller ud over risene. Tager alle kyllingen, og så resten, så står de der grøntsager bare. Nej. Jo, spiser det. Ej, der er ikke noget bedre end... vi har sådan et sted på Amager. Jasmine Rice. Ja. Fuck, man. Og det er bare friske grøntsager. Men det er altid sådan en stor gule peberfrugt i, eller det skal jeg bare ikke. Nej, det er der faktisk ikke. Det er faktisk super lækkert, Jasmine Rice. Du kender det sgu da godt. Ja, jeg ved godt. Ja. Du er tidligere Amagermand jo. Ja, altså ikke i gamle dage. Men... ja. Du har tidligere været Amagermand. Jeg har boet der, det er rigtigt. Jeg har boet der. Ja. Min største guilty pleasure er hytteost på alting. Okay. Jeg vil sige, jeg har spist min fair share hytteost. Ja. Og jeg kan godt se ideen i det nogle steder. Der er virkelig også mange steder, hvor jeg sidder og tænker, det er mærkeligt der. Nu kommer der lige endnu en ting, hvor Kredsen og jeg kommer op. Det er jo sådan, bare det, at ordet ost er i, så kan jeg jo ikke... Og det er sådan nogle gange, jeg kan ikke huske, hvad Frederikke har lavet, men hun har lavet nogle ting, hvor det er i. Og når jeg spiser det, så er det sådan, nå, lækkert. Sådan, jeg skal bare ikke vide det. Altså, det er fordi, det har heller ikke rigtig noget med ost at gøre, i princippet. Sådan. Nej, jeg ved egentlig ikke. Nej, jeg ved ikke rigtig, hvad det er. Altså, det er jo tættere på at være yoghurt. Jamen, det er det jo. Noget som det er bare sådan noget klumpet mælk, eller sådan noget. Ja. Så, men det er bare det der ost, det slår mig helt ud. Hvorfor? Jeg ved ikke... Hvad med sådan en... Kan du ikke... Hvad med sådan noget cheddarost og sådan noget? Jo, hvis det er smeltet. Jeg vil gerne have det på pizza og til nød sin burger og sådan. Ikke? Til nød sin burger? Jeg vil altid bestille den. For det meste... Five Guys bestiller den, er jo altid uden ost i. Sansi, hjælp mig lige her. Ja. Ost, ja eller nej? Altid ost. Ja, ikke? Ja, Spiser du det også uden det smeltet? Altså, jeg er jo en ostemand. Det lyder mig mærkeligt. Jeg er en ostemand. Jeg elsker ost. Okay, sygt. Jeg kunne godt spise. I dag der lige hurtigt skulle have noget hurtigt smag, ikke meget hurtigt. Det er også ulækkert, det her, ikke? men fedt, du lige advarer. Han præfererer det lige med, det her det er også klamt. Det er også ulækkert. Men der så lige... Jeg kunne ikke jeg må filme noget, når jeg ved, der er i køleskabet, der er et eller andet. Så går jeg lige ind, så tager jeg bare sådan en skiveost fra den Ribenhus der, og spiser bare den rent. Nej, det kan jeg slet ikke. Så jeg kan godt tage 3-4 stykker. Det kan jeg få det helt mærkeligt. Det er også godt. Det kan jeg få det helt mærkeligt, at I snakker om. Sådan en god mellemlæret, så tager man lige... Så river man den lige, og så ruller man den lige, og stikker den i munden. Jeg ruller den faktisk ikke. Jeg tager den i bidder sådan... sådan rigtig Men råt. for eksempel, når vi var i Spanien her sidst, og du køber de der tapas, og sidder og spiser det der ost, altså bare med fingrene sådan ost uden noget, det kan jeg få det helt underligt over. Altså, det er virkelig langt nede på ting, hvor jeg vil spise. Mener du det? Ja. Det er fandme sygt. Hvordan har du det med det? Nu er du jo hvad kan man sige, sydeuropæisk herkomst. Ja. Hvordan har du det med sådan... Altså, Italien er jo også et osteland. Ja. Altså, hvordan har du det så med sådan noget... Du ved, sådan som Mads han beskriver her, da vi var i Spanien. Du ved, jeg kan godt lige at bestille sådan en tallerken med noget skinke og noget manchego-ost. Ja. Er vi ikke enige? Det er fucking froderen. Det er fucking froderen. Men det er jo lækkert, hvis der er lidt brød ved siden af. God brød ja, for så tager man lige brød, aioli, manchego-osten, skinke, og så bare lige bum. Ja, fuld tapas jo. Konge. Det fungerer fint, bare hvis du lader osten ligge på tallerkenen. Og du køber bare ikke lige ost, jo. Ja, præcis. Nej, og det er sådan nogle gange... Jeg tror, det er mere noget, jeg har bildt mig selv ind. Det er også fordi, det er sådan, alle oste smager jo ikke slemt. Jeg har også nogle gange kommet til, så er der en toast, der er blevet lidt for kold, jeg har lavet. Altså, hvor det ikke er smeltet længere. Så kan jeg jo stadig godt spise den. Jeg har en teori om, hvis du spiser den ost nok mange, jeg spiser det nok, ikke? Ja. Så så tror du kan lide det. Jeg tror, det er tilvænningssag. Men kan du så også spise sådan... Jeg boede jo faktisk engang klods op af en ostebutik. Ja. Og de sælger jo ikke bare Ribenhus, en eller anden hvid ost og sådan noget. De sælger jo sådan noget... De sælger gamle Ole. Ja, blå ost og alt muligt. Kan I også spise det? Nej. Altså jeg vil sige, min range, osterange, det er da stadig på børneniveau. Ja, okay. Så sådan,
du ved, jeg spiser en god mellemlærred på et stykke brød. Okay. Eller i en pariser toast. Eller ost på min... smelter noget cheddarost eller noget parmesanost på mine madpakker. Eller spiser noget manchego, der lige ligger og sveder lidt i solen, når vi sidder og spiser tapas og sådan noget, ikke? Men så er den også... Så lukker den også der. Sådan, når de voksne skal have ost, så sidder jeg og spiser tukkiks. Jeg tror, det er traumer fra at gå forbi den her butik, når jeg er lille, måske. Det kan sagtens være. Og så min farfar, der sad med sådan en altså, nu tager han den ud af køleskabet. Vær klar på, at den kommer hen på bordet nu. Sådan ost. Er I klar? Ja, for jeg ved, Emilie, hun er rigtig glad for ost. Okay. Hun er jo... Men når man siger, at man er rigtig glad for ost, så er det ikke på dit niveau, jo. Nej. Du kan jo bare godt spise det, og synes nogle gange, det er lækkert. Jeg kan godt lide ost. Ja. Men hun er jo sådan rigtig glad for ost, ikke? Okay, så det er sådan, når vi er hjemme hos hendes forældre, så er det sådan, så får hendes far lige en af dem, der står, hvor den står og smuldrer lidt, ikke? Jeg er virkelig glad for, at Frederik er på mit hold. Ja. Hvis hun spiser heller ikke ost? Nej, ikke sådan. Eller hun er sådan ligesom mig. Nej, jeg synes sådan en god hjemmebagt bolle med et stykke ribberhus. Sådan noget gorgonzola og sådan noget. Nej. Der ved jeg godt, den er du sikkert all for, den Nej, jeg var også meget sådan, det kan jeg heller ikke det der. Men efter jeg har arbejdet sådan 1,5 år på pizzeria, der var 14 år gammel, så der var der sådan en pizza med gorgonzola. Det er muggost, er det ikke? Hvad? Er det ikke muggost? Jo, det er det. Ej, helt blåt. Ja. Og så efter lidt tid, sådan der, når det smeltede på en pizza, så kunne jeg godt tage den der, ikke? Og så der, på den måde har jeg arbejdet med stille og roligt op. Men det er sjældent, jeg spiser det. Men med sådan noget gedeost, det er fucking foderen. Det er okay. Men jeg kan også godt lide burrata og altså mozzarella kugler og stracciatella også. Du ved, alle de der sådan koldoste, eller hvad man kan sige, ikke? Men der, hvor den går for mig, det er sådan... Altså, jeg kan til nøds lige spise en brie-mad. Men så skal vi heller ikke længere op på rangstenen det. Brie er jo ligesom gedeost. Ja, nemmere og bedre. Ja, men jeg skal ikke... Altså, har du aldrig fået sådan en pasta med... Den er god, den her. Det skal I prøve sådan noget pasta. Bare læg mærke til... Ja, så har du aldrig fået sådan en pasta? Og prøv en anden ting, du ikke fangede lige før, ikke? Det var hvor stereotyp, det han lige sagde, det var. Arbejder du på pizzeria? Da han var 14. Det er bare taget... Før man må. Det er bare taget direkte ud af en eller anden mafia-film, mand. Det er bare... Står han der med sit grønne pas nede på pizzeriet, mens han er 14 år gammel og putter ost på. Det er sådan en rigtig bambino ude i køkkenet. Bambino. Nej, det var faktisk... jeg ved ikke, om I kender den Luna Rosa Pizzeria på Valby i Langgade. Hvad for en? Luna Rosa Pizzeria. Luna Rosa Pizzeria? Ja, det giver så forstå. Ja, den er i hvert fald røvgod. Der har jeg arbejdet 1,5 år. Vi har 3 gutter. En i disken, jeg lavede pizzaer, og så en om bagved, der skar grøntsager og leverede, ikke? Okay. Jeg har det sådan med ost, som I siger. Det er det samme med kaffe også. Jeg drikker heller ikke kaffe til dem derude. Hvor det er sådan ting, hvor man skal sådan, hvor at argumentet er sådan, jamen du skal bare gøre det nok. Så kan du godt lide det. Hvor det er sådan, hvad fanden er det for et argument? Forestil dig, at jeg gav dig en sodavand, og så var jeg sådan der, kæft, hvor smager det klamt, man. Så siger jeg, du skal bare drikke 10 af dem, så smager det mega godt. Ja, okay, det gider jeg sgu ikke. Men det har jeg også på serier, det der, når folk skal se en serie. Bare se 4 sæsoner, så er den god. Ja, nej! Det er fucking irriterende. Det er Game of Thrones jo. Det er derfor, jeg ikke ser det. Fuck Game of Thrones. Den bliver god halvt ind i 3. sæson. Breaking Bad, hvor folk siger, du skal lige se 1. sæson, og så bliver den god. Jeg gider ikke at pine mig selv igennem sæsonen, før den bliver god. Så er den ikke god nok. Ja, det er faktisk rigtigt. Men nok om ost. Konge, ja, det var hytteosten, vi kom fra. Hytteost er fair. Ja. Min største guilty pleasure er, kokain og MDMA, og så slutter af med at inhalere græs, der er pakket ind i bagpapir. Jamen, det kan jo også være en guilty pleasure. Det kan det sagtens. Det kan sagtens være en guilty pleasure. Det er også en af dem, man vil fraråde, ikke? Jo. Og så er der også en her, der har skrevet, min største guilty pleasure er eat ass. Fair. Og jeg tror jeg faktisk var det for guilty pleasures. Okay. Der er lige en mere, men det bliver ulækkert. Okay. Hvad hedder det synes jeg ikke, vi skal. Det behøver vi ikke dele med folk. Også fordi det er højst synlig løgn. Så det er også sådan, du ved, jeg har det sådan lidt, det er fair, at folk de skriver nogle skøre ting, ikke? Jo. Men sådan, nogle gange så er man også sådan... Men det er jo ikke din Men det er jo ikke rigtigt. Sådan, det er jo ikke rigtigt, det der. Nej, nu vil jeg for gerne høre, hvad det er. Når vi har slettet den, så. Men i hvert fald, det var lige nogle guilty pleasures for den her gang. Så er vi jo faktisk færdige med part 1. Ja. Så er vi flux videre. Ses vi bare igen om hver dag. Lige om lidt.
Vi ses. Tak fordi I lyttede med. Husk lige at droppe det Husk der 5-star fucking review, mand. Vanvittigt lort snart. Ja. Så ses. Tak for... Så ses vi jo på... Hvad er det? Mandag. Onsdag, ikke? Mandag. Ja. Det er en onsdagsepisode. Ja, altså mandag. Og så kommer den, vi laver lige om lidt, den kommer så om mandagen. Ja, så ses på mandag. Ja, vi ses på mandag. For det er jo ikke lige om lidt for dem, jo. Det er kun lige om lidt for os. Facts, bro. Facts. Mindre de hører en søndag aften. Ja, det er rigtigt. Ja. Det er rigtigt. Men ja, tak fordi I lyttede med, og have en fantastisk dag.